Jeg står nu her med Troels Petersen. Hvad skal du lave i din sommerferie? Jamen, jeg har et par uger, hvor vi skal være hjemme med familien, og så lave forskellige ting på huset og i haven. Male vinduer og sådan noget. Så vi skal være hjemme. Skal du ud og rejse i år? Ja, senere på året, der skal vi så til Rom. Hvad skal du ellers lave i ferien? Jamen, ellers så tror jeg egentlig bare, at jeg skal slappe af og lave og spise noget god mad og hygge mig. Jamen, jeg siger tak for en tyve. Selv tak. Jeg står nu her med Lise Nielsen. Hvad skal du lave i din sommerferie? Jeg skal på 14-dages ferie til Kreta. Hvad skal du ellers lave i ferien? Jamen, nu er jeg så heldig, at jeg har 6 uger sommerferie, så jeg skal hygge med mine børn og min mand, og så tager vi så de 14 dage på ferie. Ellers skal jeg bare være derhjemme. Jamen, jeg siger tak for en tyve. Det var så let. Jeg står nu her med Henrik. Hvad skal du lave i din sommerferie? Jeg skal til USA i 17 dage til Chicago. Hvad skal du ellers lave? Ja, så skal jeg ikke lave så meget andet. Slap af. Så nyde sommeren. Jamen, jeg siger tak. Det var så let da. Jeg står nu her med Emilie Skovgaard Sørensen. Hvad skal du lave i din sommerferie? Jeg skal til Roskilde Festival og fyre den af. Og så skal jeg til Sverige med en veninde. Og det er det, jeg lige har planlagt. Du har ikke andre planer? Nej, ikke rigtigt. Ikke sådan andet end at tage til stranden og sådan noget. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Ja, det var så lidt.